Dag 2 af Sporbyg. Vi skal afsted nu her. Vejret er virkelig flot i dag. Og så er det, vi er ude at cykle en morgentur, så hvis du vil se, hvordan det ser ud, så kig med her. Så er vi bare afsted på morgentur. Vi skal ud og køre i en lille times tid, før vi skal ud og bygge spor klokken 9. Så vi tager lige en tur op og kører spor, som min tyske venner, de kørte i går, så er det. En opkørsel, og så laver vi nogle lange linjer på den, så man kan køre nogle lidt svære linjer. Så det er mega godt. Hvad hedder det? Vi har noget rigtig meget i dag. Vi har bygget den her nye skildpark, så det er super godt. Så er vi ude at køre med Pleasure Ride, med den her lille form. Det er bare en mæg. Hvad er det, jeg prøver om det? A good job back in the days, and it's quite deep as well, because en af Shiro's fars spor. Det er den første gang, nogen kører det, og jeg er første mand, der kører det. Wow,
It's a green flow trail. Og vi er nået live fra Sydafrika. Ja, så... Nu skal jeg lige prøve, at jeg kan klare den ekstra lige. Ja. Jeg kan ikke mærke forskel. Nej. Det er altså ret nice, det her nye, han har bygget. Ja.